Har du hørt den her sang før? Ja, den er fucking god. Ja, ja. De skal også spille til Nive, har du hørt det? Ja. Okay. Jeg skal over sammen med nogle venner. Okay. Men der er noget, jeg har tænkt over. Nu er jeg jo først i Carina. Nå, okay. Jeg har prøvet alt, ikke? Jeg har virkelig prøvet at jeg har sendt hende toffefeet og blomster. Og så er så, at hun smed mod. Hvad skal jeg gøre? Har du virkelig prøvet alt? Har du sendt blomster, kort, chokolade? Ja. SMS'er? Ja. Jamen, så er der... Altså, hvis hun smider det ud, så er det fordi hun ikke lige sådan her ikke det værd. Så skal du glemme hende. Time we spend apart will make us.
Oh, what a glory.